at komme med ind på serveren. Hej så folkens. Hey YouTube. Vi vil starte en Let's Play. Inde fra min server, og man kan komme ind på den, og det kommer en konkurrence med, at man skal bare skrive, jeg deltager, og så udtrækker vi vinderen i næste uge, tror vi. Og så kan man vinde og komme ind på serveren. Yep. Eller bare på et eller andet tidspunkt, når vi synes, der kommer nok. Ja, og man skal bare skrive, jeg deltager. Men det her, det er min server helt egen, der kan komme 10 ind på den. Ja, og man skal bare skrive, jeg deltager nede i beskrivelsen. Ja, men vi vil starte. Ja, og men I skal vide, der er ingen commands på. Nej. Og der er whitelist på. Ja. Herover hvor der er bare sådan et hul. Ja, det er bare, der skete lige nu. Der var lige nogle mobs. Og jeg har købt den inde på Porkhost. Yep. Og vi håber virkelig, at der er mange, der vil skrive, jeg deltager. Og der kommer måske også til at være andre YouTubere hen. Ja. Nu skal vi ikke afsløre for meget mere. Men som jeg sagde, der kan kun komme 10 ind på, så det er ikke sådan en vild stor server. Den hedder The Party. Hov, der er sgu noget andet træ her, og det går jeg lige over og hugger på grund af, at det skal vi bruge. Ja, rigtig meget. Men nu vil vi bare lige hugge noget træ, fordi... Og som jeg sagde, der er ingen command, så vi skal ikke blive væk fra hinanden. Ja, og så er der sådan noget med nogle betaler og sådan noget styring, men det kan vi snakke mere om på et andet tidspunkt, når vi kommer til det. Men ja, det er sådan set bare det, og så skal vi da bare komme i gang. Altså Mads, jeg tænkte lidt, hvordan synes du vores hus skal se ud? Sådan? Ja, nok... Jeg synes, det skal være stort, og vi skal... Men jeg vil lave farmen. Ja, han er vild med at lave farme. Men fordi jeg er nybegynder til det. Eller jeg er noob til det, kan jeg sige. Ej. Så aftaler vi, så bygger jeg hus. Ja, han er god til at bygge. Eller ikke sådan sindssygt god. Nå, hvor gik du lige? Jeg gik over til det der andet. Over i den skov. Jamen derhen, hvor der er 4 træ, eller hvor der er et træ ved siden. Jeg kan se dig. Kan du godt se mig? Jepper, det var. Jeg laver lige en stenhakke til mig, og så går jeg ned og hugger sten. Ja. Okay. Jeg skal lige lave en træhak til dig. Nej, jeg laver bare det selv. Du kan bare lave alt. Okay, du kan bare bruge den der. Du kan bare bruge den der crafting table. Jamen, jeg har lavet en selv. Vi laver bare alt selv, så kan vi så hjælpe. Hvis bare lave en stenhak, så kan du... Jamen, jeg er i gang med at hugge træ. Jamen, jeg er også i gang med at hugge... Ja, der er jern hernede. Er der? Ja. Sådan der, så kan vi... Jeg laver også lige så en kan lave sådan der. Men bare skriv, jeg deltager ned i beskrivelsen, og så trækker vi en ud i en anden video. Ja. Og vi håber, der kommer så mange som muligt. Og det kan godt være, at der bliver 2 vindere, hvis nu der er rigtig mange, der skriver det. Eller det kan godt være, der bliver 2 vindere, hvis der også kommer mange likes. Ja, så måske dem likes, der kan vi også trække en ud og sådan noget. Ja. Men det ser vi det kan vi jo ikke se, hvem der har liket. Nej, men så kan vi bare sådan... Ja. Men det er mest bare skriv, jeg deltager ned i beskrivelsen, og så kommer det. Nu og har du sagt det nok. Ja. Vi er bare helt vildt med at sige det. Okay, jeg går lige op og laver sten. Ja, jeg er god til bordtennis, det ved jeg godt. Men ja, så har jeg lavet alt mit. Så skal vi bare hugge træer. Og det bliver vores 3. video. Nej. Anden. Ja, hvis man ikke tager... Yep. Nå, men jeg har lavet fuld stentools, og så laver jeg fucking et til svær. Yep. Fedt info. Fedt, trykker maven ud af et ding. Der er mere jern herovre. Og episoderne, de kommer sådan til at vare 20 minutter. Ja. Fordi at... I må gerne skrive, hvis I synes, videoerne skal være længere. Ja.
Men jeg synes, det er fint med... Altså, der er mange, der godt kan lide lange videoer. Men personligt selv er jeg ikke sådan helt... Nej, det er jeg heller ikke, fordi jeg kan ikke sidde stille og se så lang tid. Altså, jeg kan personligt bedst lide at se sådan en 20 minutters video. Ja, Så. ellers så synes jeg også, det begynder at blive lidt kedeligt. Og I må også gerne skrive, hvis I godt vil se os mine, fordi vi har ikke helt lagt planer for, om I skal se, om vi vil, når vi miner. Men Altså, der kommer måske lidt mining, men ikke sådan helt det store. Nej, der kommer måske en video, hvor vi kun miner. Yeah, baby. Nå, men vi vil bare lige lave det her, og så... Ja. Jeg sidder og laver YouTube-video. Ja, men så... Ja, vi laver bare lige det her, og så tror jeg, vi bygger et hus eller noget. Vi laver bare lige... vi laver lige huset her, og så... Ja. Så er jeg her igen. Ja, der var lige nogle problemer med... Ja, min mor skulle lige sige noget. Okay. Nå, men vi vil bare bygge et hus, når vi lige har minet lidt. Hugget lidt træ. Og lavet lidt mere. Mads, hvis du hugger lidt træ, og så kan du lige snakke, og imens så miner jeg. Yep. Hov, vi skal også have planterne med, skal vi ikke? Planterne? Ja, fra de her træer. Nå, jo, bare til det. Og vi har planer om at lave et Iron Farm, og i den næste update, der kommer Iron Farm sandsynligvis ikke til at virke, så nogen har sådan nogle helt store nogen, så vi laver bare det standarde Iron Farm. Og det, Ja, sådan en lille en. ja, sådan en lille. Fordi vi har heller ikke brug for vildt meget iron. Nej, fordi... Og inden for den her server, der må man ikke grief. Og sådan lidt. Og den, der vinder, hvis... Eller, man skal også have den person Skype. Ja, den, der vinder... ja, den, der vinder... ja, han kommer ind på serveren selvfølgelig. Ja. Og så han... så hvis han laver et eller andet griefing, så giver vi ham en advarsel. Og så, hvis han gør det en gang til, så bliver han bandet. Ja, men man har 2 advarsler. Ja, og hvis han bliver bandet, så lægger vi en video ud. Ja, man har kun 1 advarsel, og hvis man gør noget en gang mere, så bliver man bandet. Ja, og så udtrækker vi en ny vinder. Og I må også gøre, den der vinder kan også bare sige, hvis nu der er en, der har griefet en eller sådan noget. Yep. Så. Hvor er du henne? Så skal de naks. Hvor er du henne? Jeg er lige bag dig. Okay, jeg har lidt over en stack af det her træ. Ja, jeg laver bare lige en... Jeg har virkelig meget brug for saplings af dem. Ja, jeg har lige lavet en crafting table til. Jeg har ellers en på mig. Ja, det ved jeg godt. Okay, og jeg har brug for mad. Op med det lortet. Og så, jeg går lige ud og nakker nu. Nå, hov, det blev morgen. Nå, hvad var det, du gjorde? Nå, det var en ovn. Nå, det blev morgen. Det var... Hov, kan du ikke, vi skal også ud og have for sådan. Skal vi sige, vi miner her i nat? Ja. Jeg synes ikke, vi skal mine i den her EP. Hvad skal vi lave der nu? Jeg synes bare, vi skal, når vi lige har hugget det her træ, så synes jeg, vi skal bygge et hus, fordi det tror jeg tror, I synes, det er lidt sjovere, end at se os hugge. Skal vi bygge et lille minihus? Dum. Så er det bare lige et lille starterhus. Ja. Mads, er det der, når du stopper videoen, at det der kommer op? Hvilken noget? Eller trykker du bare F12? Når du skal pause videoen eller sådan noget? Jamen, man kan ikke pause. Nå, okay. Og, hov, jeg har nok nu. Fuck, man. Okay, vi... hov, her er der sapling. Så Mads, har du set nogle af de her saplings? Fuck, Enderman. Sapling mere, og et æble. Godt. Æble. Jeg skal bruge et æble. Og mange... Fuck, jeg skal bruge det. Okay, jeg kommer igen lige om lidt. Ja, så tager jeg over her. I skriver bare... Ej. Nå, men jeg tror lige...
Og jeg tror bare, at jeg bygger et hus her. Ja. Lidt, og så kan Mads være med. Kan jeg bare filme? Okay. Jeg kommer igen lige om lidt. Jeg graver mig lige ned, så kan han sidde og snak imens. Jo, Så kan han snakke om vores kanal. Ja, altså, der er lige en ting her. Okay. Jeg kommer lige en til dig, Mads, hvis der kan klemmes en til en. Det håber jeg virkelig, du ikke har noget imod. Vi sætter lige en fakkel. Hvis det ikke er noget problem her, Massi boy. Lav lige en fakkel. Sådan. Okay. Der kommer den der quest, og lige når Mads han har et færdigt, så vil vi bygge et hus, og jeg laver lige en overraskelse til Mads, og han må ikke vide det, og det ved han aldrig. Men det finder han sikkert ud af lige lidt. Og huset, det bliver sådan, jeg håber, det bliver ret flot. Ellers kommer der nogle justeringer her og der. Ja. Og der kommer ikke noget ud her. Der kommer ikke noget ud de første. Det hedder de her. Der kommer ikke noget ud tirsdag, onsdag eller onsdag eller torsdag eller fredag. Det kommer der ikke noget. Fordi der er vi på lejrskole. Og ja. Men vi kommer hjem fredag, og der tror jeg ikke, der kommer noget. Måske lørdag, der tror jeg, der kommer noget. Eller der filmer vi, og så kommer det nok ud søndag. Og jeg vil bare lige. Nu kan I se mig bygge lidt. Jeg tror, at det bliver sådan her, at man går op her. Altså her. Så tror jeg, der er sådan noget vanddrop. Og så tænkte jeg, at der blev noget her. Lige en trappe eller sådan noget ned. Fuck, jeg smadrer bare den her fakkel hele tiden. Sådan der. Og så havde jeg tænkt mig, at vi lavede sådan nogle flotte stolper. Som I kan se, der. Sådan nogle stolper. Men nu vil jeg så lige lave et arbejdsbord. Det arbejdsbord vil jeg sætte lige op til face. Jeg tror, jeg sætter det lige bag dig. Ja, ikke? Jeg ved godt, jeg har stivskin på lige nu. Eller, jeg har stivskin, men det er bare et eller andet lort med internet. Så I kan ikke se mit flotte skin. Nå. Nu vil jeg så lige lave trappen. Og jeg skal op her ovnen. Så er jeg her igen. Nu er drengen tilbage. Og jeg synes, vi skal bygge et hus her, Mads. Ja. Jeg skal lige finde min mus. Men det bliver sådan lidt under jorden, og så laver vi et hus over jorden også. Jamen, det er da ikke her, vi skal bygge huset. Hvorfor ikke det? Det er lige ved spawn, så er der nogen sikkert, der kommer og tager ting. Okay, altså. Nej, vi gør det bare her. Yeah. Nå. Hvad har du snakket om? Nå, jeg har bare snakket om, hvordan vi skulle bygge, og så kom der lige en overraskelse til dig, men så kom du lige, og det var ikke sjovt. Okay, og nu vil jeg så lige bygge lidt af huset, og Mads kan godt være med. Hvis han vil, og tør, og slås med Thomas. Sige. Men Mads, jeg tænkte, om vi ikke kunne bygge et hus, sådan et stort hus oven på jorden, og så har vi det der dernede. Okay. Zombie! Ja, jeg kan ikke bevæge mig.
men jeg ved godt, det har været en lidt dårlig start, men prøv at følge med i næste afsnit. Det vil blive 100 gange sjovere. Der regner jeg i hvert fald med. Jamen, det gør jeg. Men Mads, jeg tænkte, der kom sådan et vanddrop her. Så falder man herned, og så går man lige sådan her. Så kommer der til at være trapper her. Og så bygger vi, så er der sådan underjordisk noget. Ligesom den. Nej. Overhovedet ikke. Okay. Det er ikke den, du tænker på. Det er den, jeg tænker på. Ej. Nå. Og det er ikke nogen efterligning af et hus. Eller det er det sikkert nogen, der har bygget før, men jeg har ikke set nogen bygge det her før. Har du ikke noget med? Nå, hvor mange hunger har du? Hvor mange hunger? Jeg har ingen hunger. Det er bare min stil. Jamen, jeg mener, har du fuld hunger? Nej, jeg har overhovedet ikke fuld hunger. Jeg siger, at jeg ikke har noget. Altså, har du så ikke mistet liv? Jeg har 4 liv. Okay, du skal vist have det her æble. Her det her... Ej, du er godt nok dejlig, Mads. Okay, Thomas, jeg begynder at bygge en hvedefarm, så vi kan få noget hvede. Det bliver godt, Mads. Det bliver rigtig godt. Ja, jeg laver bare lige ud af de her 29 med. Hov, skal jeg lave alt det der træ om til planker? Alt træet. Nå, træet. Nej. Bare lave halvdelen om. Okay. Mads, kan du hjælpe mig? Med hvad? Med at bygge. Hov, jamen skulle jeg ikke bygge hvedefarm? Pas jo, det kan du lige gøre. Så okay, kan jeg lige det begynder at blive morgen. Ja, det er godt. Så kan jeg lige udvide det her imens. Jamen, jeg bygger lige hegn. Ja. Jeg ser også, jeg kan udvide hvordan er det nu, man laver hegn? Nå jo, jeg har bare lige glemt det. Det er bare typisk Mads, det glemmer han bare. Nå, Mads, er det egentlig ikke helt vildt tit, du glemmer at lave det? Hvordan man laver det? Nej, men jeg laver næsten aldrig hegn. Nå ja. Nej, det er en anden, jeg kender. Han glemmer altid, hvordan man laver hegn. Hvem er det? Det er ham, der er Magnus, kan du huske ham? Nå jo, han glemmer altid. Her der ligger der lort ting. Hvorfor smider du bare de saplings ud? De kan have dem, de var grimme. Og de stod i vejen. Jeg planter dem lige. Ja. Okay. Hvor skal jeg bygge den henne? Hvad for en? Den der farm. Nå. Farmen. Jeg bygger bare lige en lille en her. Ja, det er vores basic, og så kommer der en. Ja, jamen bare roligt. Det kan godt være, skal vi sige, at vi flytter hver 15. episode? Ja, så flytter vi til vores så har vi flyttet så har vi flyttet dag. Ja. Skal vi sige det? Nej, det må I stemme om. Bare prøv ind med spørgsmål. Hvis I ikke kunne lide ideen, så giv et dislike. Og hvis I godt kunne lide den, så giv et like. Okay? Please giv et dislike. Nå, jeg rykker også lige den der. Kan du rykke ovnen? Du kan bare smadre den og kaste den af helvede. Har ovnen? Ja. Thomas, har du noget? Har du noget jern? Jern? Jeg har 7. Kan jeg ikke lige få 3? Jeg skal lige have en spand, så jeg kan få noget vand. Så du kan få noget vand? Jo, det kan du godt. Altså for min skyld, ja. Men pas på, vand, det kan være meget farligt. Fuck, spider! Ja, den spider, den har jeg. Ja, den spider, ja, den er sørme lækker. Nå, hør Mads. Du bare tager hele lortet. Mads, det der æble der, det var unødvendigt. Okay, jeg forstår ikke lige. Okay, jeg tænker, at vi kunne lave det sådan her. Mads? Ja? Nej, lige meget. Den der ovn der fik du noget af den, ikke? Jo, det har jeg lagt i. Det der smoothstone? Nå ja, her. Det skal jeg nemlig bruge. Jeg fik 13. Ja. Mads, du får ordet nu, så kan du snakke alt, hvad du vil. Okay, jamen, jeg bygger bare lige en... Ja, du har stadig.
Ja, jeg bare har noget at bygge. Jeg bygger bare lige et hvedefarm, så vi lige kan få lidt mad til at starte med. Og fordi jeg ikke lige kan snakke lige nu, hvis der er nogen, der er helt vild med min stemme, så er det fordi, at jeg lige skal bygge det, og så er jeg ikke helt vild med at snakke imens. Så. Okay, men vi skal lige stå sammen. Okay, vi skulle bare lige sige noget til den her. Men videoen, den stopper nu. Vi slutter den her nede i vores hus. Ja, hov. Yep. Vores flotte hus. Okay, Mads, vend dig sådan her ind mod muren. Okay. Og så kigger vi ind i muren. Hej. Hej, vi ses.